Det, der var positivt at se, det var, jeg synes, vi holder dampen rigtig godt op til sidst. Og i hvert fald de sidste 45 minutter var der ikke tvivl om, hvem der var det bedste hold på banen. Thomas Thomasberg, det ender med en 3-2 sejr efter tre halvleje. Dit sådan umiddelbare indtryk af den her kamp? Jamen, det var en god træningskamp. En træningskamp på et rigtig godt niveau. Selvfølgelig lidt usædvanligt. Det er tre halvleje, så uden jeg skal nedgøre vores sejr, så er det selvfølgelig altid vigtigt at vinde kampe, men vi også konstatere, at normalt den var kun 90, så der var vi altså bagud 1-0. Og begge hold skifter jo et helt hold i løbet af kampen. Det, der var positivt at se, det var, jeg synes, vi holder dampen rigtig godt op til sidst, og i hvert fald de sidste 45 minutter var der ikke tvivl om, hvem der var det bedste hold på banen. Jeg synes, de første 90 minutter var noget tættere, og der må vi jo konstatere, noget af det, der venter os, der skal man være skarp, og vi var ikke, nu siger jeg, helt skarp nok, selvom jeg egentlig ikke synes, vores defensiv, den lavede sådan helt vildt mange fejl, så var vi alligevel bagud 1-0, der synes, vi havde en masse tilløb til noget indlæg, til lidt chancer, uden vi kom til at få de der helt store chancer, som man selvfølgelig gerne vil, når det bliver turneringskampe. Og så var det fedt at se den energi og power, der blev smidt i de sidste 45 minutter. Og der lignede det i hvert fald, at vores bredde, uden det var noget med, vi stillede med første hold, fordi der bliver konkurrence om pladserne, så lignede den i hvert fald, at den så noget bedre ud, end det Viborg havde til sidst. Præcis 14 dage til første runde i 3 FC Superligaen. Hvor trøstningsfuld er du inden den premiere? Jamen, jeg tror, det er altid, at man er lidt usikker, og så glæder man sig til, at man skal i gang igen, og altid med forhåbninger, ligegyldigt lidt, hvordan træningskampene går nu. Og har vi to sejre, hvis man lægger det til den Helsingør-sejr, vi fik i søndag, så tager med, at vi måtte spille 135 minutter i dag. Så det er jeg. Jeg synes, at drengene ser fint ud. De er en god forfatning, der er en god stemning. Så vi glæder os til at komme i gang ude i Midtjylland, hvor vi snart gerne vil have den der sejr, som jeg nok bliver mindet om, når vi kommer til kampen. Tak for det.